Paguem. Der vil tale om at læse livsbog. Det hjælper dig. Kan I høre, hvad jeg siger? Nej, jeg skal ikke tale så højt. Skal jeg tage den i hånden? Nå. Ja, det jeg vil fortælle, det er, nej, hvordan det er at læse livets bog. Og livets bog, det er jo de 7 bind, 3-7. Nogle af jer kender det, nogle af jer har læst det, og nogle har selvfølgelig ikke læst det. Fordi det er et stort værk på 2.900 sider, så det kan godt føles som et bjerg. Det føltes det for mig. Og så var der en klog mand, der sagde til mig, at jeg kunne læse 10 sider ad gangen. Selvfølgelig er det Jan. Og det prøvede jeg så. Og første gang, jeg skulle læse 10 sider, der skulle jeg simpelthen, nej, nu er jeg 6 sider, så manglede jeg 4 sider. Og det var nærmest en kamp, men jeg blev ved. Og jeg tænkte, 10 sider, det skal jeg kunne læse om dagen. Og lige pludselig, så var der jo den der sult for, hvad sker der? Hvor er det, vi er på vej hen? Og hvad sker der så med det og det og det? Og så er der også det, når man læser de 7 bind, så er det genkendelse. Fordi der er jo meget i vores bevidsthed, som vi ikke er i vores underbevidsthed eller overbevidsthed. Så det genkendes. Når vi så sidder og læser, det giver altså et fundament af viden og forståelse. Jeg vil sige, det er altså en god idé at læse det, men man skal ikke føle sig presset til det. Det er simpelthen, hvis man har lyst til det, hvis man er nået dertil, hvor man siger, jeg vil vide noget mere, men hvordan kommer jeg i gang? Så er det altså. Og det er jo også lettere at læse bøgerne efterhånden. Fordi man lærer sådan lidt melodien i sprogbruget. Sådan er det jo mange gange, at man skal... Ja, altså, vi kan ikke sige andet end melodien i sprogbruget. Ja, jeg vil den stå der, for jeg kan ikke forklare det ellers. Og så... vil jeg sige, at når man... I starten, når man læser det, så kan det måske godt være lidt svært at forstå. Men der er det med Martinus, han siger det på mange forskellige måder. Så til sidst, så forstår man. Måske. Men jeg gjorde så det, og det vil jeg da give videre. Det kan godt være, det kan hjælpe nogen. Jeg gjorde det, jeg lod bogen ligge på mit sofabord. Det vil sige, hver eneste gang, jeg havde sådan en 5-10 minutter, det kunne bare være 5-10 minutter, hvad man kan nå at læse på 5-10 minutter. Det er altså rigtig meget. Men nogle gange sætter man jo også noget i ovnen, eller hvad ved jeg, og så kan man lige gå ind og sidde og læse. Jeg har en halv time til det. Og sådan blev det jo flere og flere sider for mig, at jeg læste. Og jeg kan ikke huske, hvor længe jeg var om at læse hele verden. Det er sådan set også lige meget. Jeg tror, det var 1,5 år eller sådan noget. Og det er et fundament. Hver eneste gang, man hører et foredrag, eller hver eneste gang, man læser noget andet. Jeg er ved at læse logik for tiden. Jeg har læst bisættelsen også. Og det giver jo en større forståelse, fordi i de bøger kommer han ikke helt ned. Det kan han ikke, simpelthen. Så på den måde, men altså, det kan også være en reol eller et eller andet, men lidt tilgængeligt sted, så man ikke skal lede efter det. Og så vil jeg til slut sige, det er simpelthen en gave til jer selv.